Men Anders, fordi man kan så også sige, nu hørte jeg også lige anklageren sige her, at vi har ikke fundet, at der er tilstrækkeligt bevis for, at det her det er en racistisk motiveret forbrydelse, eller i hvert fald, der skulle være racisme involveret i det. Men så prøv at forklare en lægmand som mig. Altså det, at man har en, der er anklaget for mord, som har tatoveret hagekors på sin krop, og som slår en mulat, en sort mand ihjel. Hvorfor er det, at man kan sidde med en fornemmelse af, men hov, burde man ikke have undersøgt mere grundigt, om der var en eller anden racist? Altså du ved, når man ikke har forstand på det, så tænker man, om det er da åbenlyst, der må være noget racist involveret, hvis du forstår, hvad jeg mener. Men det var det jo også. Det var jo også åbenlyst, og det var jo derfor, at den halve verden begyndte at diskutere, hvorvidt havde fundet et racistisk drab sted på Bornholm. Det bredte sig som steppebrand i medierne i Danmark og i hele verden, i USA osv., hvor den her sag blev omtalt. Men der var bare det, at alle dem, der kendte til de implicerede, alle dem, der kendte brødrene, alle dem, der kendte afdøde, altså deres omgangskreds på Bornholm, deres advokater, politiet, som efterforskede sagen, de kunne se, at der var jo noget, der ikke stemte overens med den her teori om, at det var racistisk motiveret. Der var jo nemlig det, at de var jo rigtig gode venner. Altså, den ældste af brødrene og afdøde har været venner i årevis. De har hængt ud sammen, de har gået på druk sammen. Altså, storebroren har beskrevet afdøde som sin bedste ven. Anders, der er et spørgsmål til dig fra Roger Mathisen her i studiet. Tak, Anders, for brief. Ja, jeg er nysgerrig, fordi som jeg forstår sagen, så chefanklageren går ud under 48 timer efter den her unge mand er blevet bestialsk dræbt og siger, det har ikke noget med racisme at gøre. Før der er lavet en obduktion af livet, før man har efterforsket de to brødres omgangskreds fortid, før man har interviewet alle vidnerne. Når befolkningen eller dele af befolkningen siger, det virker da helt utroværdigt, at du under 48 timer efter den her unge mand er blevet vanvittigt myrdet retsmedicin og siger i øvrigt, at han har aldrig set noget lignende. Hvad tænker du om, at der selvfølgelig rejser nogle spørgsmål omkring, hvad er habiliteten? Hvor interesseret er man egentlig i at undersøge det her til bunds? Og hvad er det for nogle værktøjer, man... Fordi det, jeg hører, det er så det andet spørgsmål. Jeg hører, det kun er brødrene, der siger, det var ikke racistisk, og vi var i øvrigt venner. Selvom vi ved, at mænd dræber jo kvinder, de har været gift med i årevis. Og kan have et eller andet... Og der kan man jo godt stille spørgsmål, om der er noget misogyn i det. Så spørg de to spørgsmål. Et, er det ikke lidt underligt, at det så hurtigt bliver meldt ud? Og to, er der andre ting, der er blevet lagt væk på, udover hvad brødrene selv siger? Altså, i forhold til anklageren, som jeg hørte hende, så meldte hun ud, at der ikke er noget, der tyder på, at der er andre motiver end et personligt motiv. Og det kan da godt være, at man synes, det har været hurtigt meldt ud, men ja, det var så det, hun meldte ud efter. Altså, på det tidspunkt havde de jo afhøringer med brødrene, og de havde jo ret hurtigt dannet sig et billede af, at de her var venner. Så hvis der havde været et grimt racistisk overfald, så kan man da sige, at så havde de da i hvert fald alle motiver til at fortælle os, at det var det, der lå bag. Men altså, jeg skal bare sige, at jeg kan jo ikke sige, at der ikke har været racisme. Jeg kan jo ikke sige, at de ikke er blevet grebet af en eller anden racistisk blodrus den nat, hvor de bankede ham ihjel. Det ved jeg jo ikke, og det ved anklagemyndigheden dybest set heller ikke. De har bare ikke kunne finde nogen beviser, noget dokumentation, der peger i den retning. Og det er derfor, det ikke er en del af sagen lige nu. Anders Lumholt, under andre omstændigheder, tusind tak for din orientering om den her sag, som jo nok er opsigtsvækkende, men som jo også er gruopvækkende, må man sige. Tak under andre omstændigheder for at give det billede af, hvad det er, vi står overfor. Ja, sådan ligger landet. Altså, Roger, nu er det dig, der havde et spørgsmål. Hvordan har du det egentlig med, at der bliver læst racisme ind i det her, når der bliver sagt, at der er altså ikke rigtig nogen beviser eller noget i det materiale, politiet har foran sig, der peger på det? Mm. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, det som Anders siger her til sidst, det er, at der er ingen af os, der ved det. Vi ved ikke, hvad de har gået og lavet, udover vi kan se, hvad for nogle skader, som retsmedicineren siger, det værste, han har aldrig set noget lignende. Og jeg skal ikke sidde og ramse op, hvor sindssygt de to mennesker har opført sig over for den her person, det her menneske. Og så kan man sige, at de har været venner. Okay, hvis det er sådan, du har opført over for dine venner, hvordan fanden opførte du så over for folk, du hader? Så jeg synes, vi er nødt til at anerkende, at vi skal dele det juridiske ud fra samtalen omkring racisme og hvordan underliggende bias påvirker os. Altså, hvis du som mand har tatoveret kvinder, at skal dø, de lyder, og du går ud og dræber en kvinde på den her måde, i timevis torturerer hende ihjel,
så har vi da berettet til at sige, undskyld, men kunne der være et spørgsmål omkring, at han er misogyn, og at vores samfund måske har på en eller anden måde en struktur, der gør, at han kan opføre sig på den måde. Det er helt legitimt at tale om. Og der synes jeg, at vi kommer til kort med politiet her. Et er, at de inden 48 timer er ude og melde så hurtigt ud, det handler ikke om racisme. Når vi kender historikken, 2008, en dansk dreng med tyrkisk baggrund, der får et bat i hovedet, skal du have med battet perkersvin, siger han, og øjeblik efter slår han ham ihjel med et bat. Vi har en dreng, der bliver brændt i Ry i 2016 med afghansk baggrund, hvor de skriver til deres venner, vi har lige sat ild til en perker. Og ingen af de her ting er blevet efterforsket som en hadforbrydelse. Eller de i 2008 nægtede politiet at efterforske det. De tog engang, det er alvorligt. Så vi står jo et sted, hvor man ligesom i England siger, at vi mister tålmod, vi mister tilliden til vores myndigheder, til vores politi, hvis ikke vi lægger en større vægt på de her strukturer, der er i vores samfund, som kan præge. Så det er fint, at de ikke har nogen, hvad skal man sige, objektive beviser, der gør, at man kan hæve bevisbyrden og sige, at nu skal det være en del af anklageskriftet, men vi er nødt til at tage samtalen omkring, hvor vanvittigt det her det er. Så lad mig lige tage det, Roger siger, med over til dig, fordi det her med, at man mister tilliden til systemet, hvis ikke at det bliver koblet sammen med for eksempel mulig racisme. Man kan også vente den om og så sige, har du fundamental tillid til, at hvis det danske retssystem sidder og kigger på den sag, som ligger der, og anklagemyndighed osv. konkluderer, her er ikke belæg for at rejse tiltale omkring, eller sigtelse omkring racisme. Har du så tillid til, den holder vand? Det har jeg generelt ret stor tillid til, men der er jo også, der skal man jo bare huske den her med, at hvis ikke der er beviser, så kan det godt være, at man har en formodning om, at det måtte være tilfældet, men så rejser man ikke sigtelsen, hvis ikke man tror på, at det kan føre til en kendelse. Men jeg synes i øvrigt, Roger har nogle meget valide pointer, og det er en diskussion, som vi har en eller anden form for... Vi vil ikke tage den. Vi vil ikke tage den der diskussion om der findes sådan noget bias i Danmark, som påvirker i forhold til race i hvert fald. Vi kan godt tage den på andre områder, men i forhold til race, der kan vi simpelthen ikke tage den, heller ikke i forhold til, om der er forskelsbehandlinger i skoler og på uddannelsesinstitutioner, i forhold til ansættelsesmuligheder. Og på et eller andet tidspunkt er vi nødt til at tage den. Er du enig? Er der debatter, vi ikke tør at tage i det her land? Ja, og jeg synes, det er en rigtig god sammenligning, hvor jeg kommer med kønsspecifik vold. Ikke? Der er vi jo også, der har vi jo også det der kæmpe store afstand. Vi vil ikke rigtig ind i de der familietragedier, som vi kalder tragedier, selvom det jo er forbrydelser og faktisk en slags hadforbrydelse, i hvert fald kønsspecifik vold, hvor mænd slår deres koner og nogle gange deres børn ihjel. Vi ser det igen og igen, men vi vil ikke ind og ligesom identificere den der familiefar som noget, som vi bliver nødt til at forholde os til. Og det, vi ser det igen, og det er, denne her sag handler om strukturel racisme også. Og måske burde... Og kan du sige det så skråsikkert? Jamen, fordi Roger har jo ret. Altså, når mænd slår deres koner ihjel, for eksempel, så handler det også om en eller anden grad af kvindehad, altså og kontrol over kvinder. Og det her, det ligner... Det er selvfølgelig ikke 100%, hvad der er foregået inde i de her to brødres hoveder, men det ligner jo et udslag af, at man ringeagter en person på baggrund muligvis også af hans hudfarve. Specielt det her med halsen, ikke? Altså, men vi finder de to måske... andre eksempler er jo ret tydelige. Altså, jeg husker også meget tydeligt beskrevet den afghanske dreng, der blev sat ild til. Ja. Det var, altså, der var... meget klare indikationer på, at det havde noget med race at gøre, og det blev håndteret på en mystisk måde. Det er virkelig også en sag, der sidder i hjertet på mig nu, og det er utroligt, at vi ikke kan tage den diskussion. Altså, at vi, det er som om, vi selv ikke må tage hul på diskussionen. Men ikke det, vi gør, undskyld. Jo, lige nu gør vi. Ja. Men det er ikke en diskussion, vi har i et bredere forum i Danmark, fordi der er vi ekstremt lojale over for vores politi. Og det er en god ting at have i samfundet, at man ikke betragter politiet som sådan nogle baryler, der er ude på at slå os ihjel, men at vi faktisk lærer vores børn, at hvis du kommer i problemer, så kan du altid gå hen til en politimand, fordi de er rare, de vil gerne hjælpe dig. Det er jo et fantastisk udgangspunkt at have, men derfor skal vi stadigvæk tale om, at der findes udfordringer, også for politiet i dag.